Hej alle sammen. Velkommen til det litterære hjørne. I dag skal vi snakke lidt om, hvordan man kan arbejde med kanonlitteratur i ugeskemaet. Og i uge 49, der skal vi igen arbejde lidt med kanonlitteratur. Og vi skal selvfølgelig kigge lidt på de læringsmål, I alle sammen har. I den her uge, der har vi planlagt, at I skal arbejde med skuespil, hvor I samtidig skal filme det, enten på jeres mobiler eller på jeres iPads. Og læringsmålet de er, at I i fællesskab skal kunne skabe en fortælling. Det er det første læringsmål. Herefter der skal I gå ind og så, hvor I har lidt viden omkring det der med at skrive et manuskript. Det der med, at man improviserer på scenen. Og samtidig med, at I har viden omkring scenografi. Og scenografi det er jo, at man stiller scenen op ordentligt, så alle er med i billedet, og at manuskriptet det passer til det, som historien handler om. Til sidst så skal I også kunne, i læringsmålet skal I kunne bruge jeres kropssprog og stemme til, at I får lavet en levende og god fortælling.